Jeg har lige hentet min nye motorcykel. En Indian Chief Dark Horse Bobber 2024 fra Jensens Motorcykler. Og det er fandme skønt. Kæft, hvor er det sindssygt at tænke på, at det her det er min maskine nu. Det er helt vildt. Jamen det er helt åndssvagt. Det er derfor jeg kan nærmest ikke komme på, hvad jeg skal sige. Det er helt åndssvagt. Jeg sidder bare med et lille lumsk smil på. Det er dejligt fantastisk. Jeg håber, at der er okay lyd, selvom det blæser lidt. Jeg vil egentlig bare lige snakke lidt om, hvorfor jeg har valgt den her motorcykel. Det her, det er en Indian Chief Dark Horse Bobber. En stor cruiser på 1890 kubik. Og hvorfor har jeg så valgt den her motorcykel? Hvorfor skulle jeg sælge min Z900? Jamen, min Z900, den har jeg skam også været glad for. Men den har jeg haft i næsten 7 år. Og havde kørt næsten 62.000 kilometer på. Og det var bare lidt på tide at prøve noget helt andet. Og jeg havde kigget på de her Indians i et års tid eller 2. Og havde egentlig forelsket mig lidt i, hvordan de så ud. Lige nu der er jeg i gang med at køre den ind, som man siger. De første 800 kilometer, der skal man køre lidt forsigtigt. Der er jo både i forhold til, at det er en spritny motorcykel, men også så motoren kan blive kørt ind. Så det er noget med at ikke at give for meget gas og ja, tage den lidt roligt. Sørge for at bruge alle gear og ikke sidde i konstant i det samme omdrejninger. Komme ud på lidt forskellige veje og ja, i stedet for bare at sætte sig ned på motorvejen. Så den første service, den er booket til den 2. juli. Det her, det er egentlig kun min nummer 2 tur på den, udover at køre den hjem. Så den har egentlig kun kørt de her 140 kilometer efterhånden. Men jeg kan kun sige, at jeg har et stort smil på inden under hjelmen. Den er mega behagelig at køre. Den skal jo selvfølgelig køres helt anderledes end sådan en Z900. Fordi at den blev først sjov at køre, når man kommer op på de der 6.000 omdrejninger. Den her, den har bundtræk helt fra starten af. Så hvis man ikke passer på, så bliver man altså flået af styret. Jeg kommer jo selvfølgelig til at lave en masse videoer med den her motorcykel. Både i forhold til sådan de ting, jeg kommer til at lave om på den. Jeg har allerede bestilt et lidt mere behageligt sæde og et andet udstødning. Så det kan jeg glæde mig til. Fordi at den udstødning, der sidder på her, den kan man nærmest kun høre, når den holder i tomgang. Så det skal vi have gjort noget ved. Jeg kommer selvfølgelig også til at lave løbende videoer i forhold til, når den har kørt første service, og når den er sådan kørt ind, og jeg er sådan lidt mere, hvad skal man sige, fortrolig med maskinen. Sådan, hvad synes jeg om den, og ja. Og egentlig så kommer jeg til at lave en masse videoer, hvor der ikke bliver så meget snak, men hvor det egentlig bare bliver mest at nyde turen. Det her, det er sådan, den lyder helt standard.